Hey, det er Zap Gaming her. Med... Yeah, Minecraft! Jeg elsker Minecraft, seriøst. Jeg ved ikke, jeg har haft nogle optagelser før, som ikke rigtig virkede, fordi der kom nogle røde streger midt i det hele. Men det synes som om det her det virker. Det er jo godt. Så i dag vil jeg lave et mod review. Et mod review på et meget rigtig lækkert mod. Lagspike. Undskyld. Men et rigtig lækkert mod, som jeg virkelig elsker. Det er nemlig... Skal vi lige... Mr. Crayfish's Furniture mod. Og alt hvad du ser her, er inkluderet i det her mod. Så det er meget fedt. Skal vi ikke bare gå videre? Jo, det synes jeg, vi skal. Det her det er bare sådan en almindelig brug, jeg lige lavede. Bare for sjov. Fuck, jeg lækker. Det er sgu irriterende. Det må jeg sgu undskylde. Stone Paths er en af dem. De ser meget flot ud. Og det her, det er ikke... det her, det er ikke leaves. Fordi at... Prøv at se. De hænger til gengæld sammen med leaves, mand. De er på størrelse med fences, som I kan se, hvis jeg prøver at gå op på den. Plus jeg kan ikke hoppe op på den. Faktisk. Og det er meget tyndere. Det er hedges. Spruce hedges er dem her i hvert fald. Så hvis vi går videre her på vores lille stone path, så har vi et bird bath. Hvis vi lige får os en spand her. Bare til lige senere. Her er nogle oak hedges, som jeg har lavet et lille design, så det kunne være sådan en jordbær-avler ting. Lækker. Jordbær. Men i hvert fald, så kan man gå videre her. Så her var fuglebadet igen. Man kan ikke tage vand fra den. Man kan ikke putte vand i den, for den sags skyld heller. Her er en mailbox. Nu er den unlocked lige nu. Og hvis jeg logger den, så er den stadig åben for mig, fordi det er mig, der placerer den. Yes. Ja. Men man kan godt hoppe op på den, sådan uden. Det er meget smart. Hvis du er inde på en server og har det her mod her, så skulle du nok shift-klik og højre-klik imens, så du logger den. Det tror jeg faktisk, den gør sig selv, når man placerer den. Hvis jeg lige prøver at placere en ny her. Ja, det gør den. Yes, it does. Nej. Look. Eller undskyld, prøv at se. Jeg kan slet ikke. Wow, lag spikes. Jeg kan slet ikke smadre den, medmindre den er locked. Jeg ønsker lige, at min er unlocked, fordi lige nu der er den åbenbart locked. Hvis jeg gør sådan her, så kan jeg smadre den. Fint. Og det her er en tab. Og det er det, vi skal bruge spanden til, fordi at hvis vi højreklikker der på, så kommer den her water source. Og man kan ikke få den væk, medmindre man tager en spand. Eller en blok, så det er ret irriterende. Jeg ved faktisk ikke, om man kan med en blok. Ups, forkert knap. Det må jeg lige se. Det kunne man så godt, det burde også være logisk. Men nu kommer det til at lægge lidt. Jeg har det prøvet i mine tidligere optagelser, hvor det har fejlet. Så her er water, altså vand, i en 3x3 square. Der er også under her. Og her endte det bare, fordi jeg kom til at sætte den lidt for tæt på. Der var fensen, den skulle være så. Det har jeg ikke lige fået fyldt op endnu. Sådan. Fint. Yes. Men det er jo så ret fint, fordi så kan man være sådan... Ui. Og forresten, hvis man tager en helt almindelig tab her, går lige herud med den, så siger den også, hvis man prøver at højreklikke på den, place 3x3 water block sources.
under the layer. The tab is on with the tab in the middle. Ja, det forstod jeg ikke engang selv. Jeg vidste jo allerede, hvad det var for noget. Og det her er en dørklokke, altså en doorbell. Og den siger faktisk en rigtig lyd, prøv at høre. Jeg elsker den. Og det er ikke fake. Det er virkelig ikke fake. Det er mega nice. Jeg mangler stadigvæk at gøre nogle ting på det her hus. Det var en ting, jeg ville vise jer lidt senere. Ups. Ja, så er det spoilet. Lige meget. Anyways. Lad os gå ind i huset. Her har vi curtains, ja, det er det, de hedder. Som kan tages af og på, bare ved højreklik. Undskyld, min mus, den er rigtig dum. Lige for tiden. Den er gået i stykker sådan. Men man kan få en freezer, og en fridge, en computer, og en printer, og der følger også blæk med til printeren rent faktisk. Jeg skal lige prøve at komme på side 7 her. Så den her. Prøv at tage sådan en bog her. Så kan jeg sætte den der ind, og så tror jeg måske... Ja. Så kan man kopiere en enchanted book, som kommer hernede bagefter. Så har man 2 books. Enchanted books. Med den samme enchant på selvfølgelig. Så det er jo meget smart. Og i freezeren, der skal man bruge en cooling pack, som man sætter lige her. Så tager vi for eksempel rotten flesh her. Og så kan vi gøre det til bare helt normal flesh. Det er skide smart. Så kan man herhen. Undskyld, jeg er skidelig. Flesh. Nice. Det kan man så putte i fryseren, hvis man gider. Eller køleskabet, hvis man gider. Men jeg vælger gennem den her. Så lad os gå opad. Heroppe er mit værelse, hvor jeg kan sidde og se tv. Der er ingenting på den kanal. Hvor jeg trådte min mus, mand. Så kan jeg sidde og se noget He-Man, noget Nine Cat eller noget ingenting. Så det er meget smart. Og så er der dem, der hedder blinds, som minder meget om curtains hernede. Men de hedder bare blinds, dem her. Og det her, det var det, jeg ville vise jer med redstone der. Det var fordi, at den her lampe her, hvis jeg prøver at slukke lampen, så lukker døren. Kan man have en mus mere end den her mus var? Jeg håber fandme snart får en ny. Lige meget. Den kan jeg tage senere med min mor. Så hvis vi lige går over på den anden side her. Så har vi en oven overhead. Og selve oven. Og jeg har lavet lidt med det. Men hvis man propper en et stykke flesh herind, som man har kølet ned i fryseren der. Med fleshet. Og så putter det her ind i ovnen, så kan man få kogt flesh. Kogt flesh. Så får man lige 2 kogt flesh over. Ja da. Så det er jo smart. Men jeg har desværre ikke vist jer alting i det her mod her. Fordi at... Nå ja, det er rigtigt. Ceiling lights. Lys, der kan hænge op i loftet. Så det er meget smart. Hvis man lige gider have... Hvis man ikke lige gider have åbent dør hele tiden. Tak.
jeg synes virkelig, det her mod her, det er virkelig værd at downloade. Det er mega fedt. Undskyld, det var lige min mobil hurtigt. Det er fordi, at min video, de må kun vare 10 minutter, så har jeg lige sat min mobil til. Men så er der lige stereo. Som laves på den her måde her. Alle recipesene, de er på forum page eller andet. En af det overhovedet ikke. Men så får man sådan en stereo, som er den der radio. Og det er altså bare mega fedt. Til slut her vil jeg simpelthen gøre det, at jeg tager mig en emerald. Så køber jeg mig en stol. Her. Det virker ikke. Måske virker det kun med book and quill. Tager jeg mig en stol. Gå udenfor. Placerer den stol, som jeg nu lige har købt. Sætter mig i den og siger, hej YouTube.